Hej, jeg hedder Omar Marzouk, og i samarbejde med MBS Kart kan du se mig optræde den 15. oktober i Næstved Bio. Helt gratis. Kom ind, det bliver skide sjovt. Og hvis du tænker, hvordan kommer jeg med, så gå ind på nbskart.dk og tilmeld dig. Så får du en sjov aften. Hej hej. Hej, ja, jeg kom lidt for tæt på. Men jeg er her for at fortælle dig, at den 15. oktober kan du komme ind og se mig gratis, hvis du vil med. Har MBS kort. Det kan du få på nbskart.dk. En helt gratis event, du smelter til. Og så kommer jeg og optræder for dig. Helt gratis. 15. oktober. Ses vi. Hej, jeg hedder Omar Marzouk, og den 15. oktober kommer jeg til Næstved i Næstved Bio og underholder. Og du kan komme ind og se det helt gratis, hvis du er NBS Kart holder. Og hvis du gør det, så kan du tilmelde dig på siden, den hedder nbskart.dk, gør jeg næsten ud fra. Gå derind og tilmeld dig, så kan vi ses den 15. oktober. Hej, Næstved. Ja, jeg kommer til jeres by den 15. oktober. Kommer jeg til Næstved og optræder helt gratis, hvis man er MBS Kart holder. Det er sådan et smart kort, man kan få. Du kan få kortet, hvis du går ind på mbskart.dk. Tilmeld dig, og så kan du komme med til et skide sjovt stand-up show. Det bliver skide sjovt. Jeg har gjort det før, og det plejer at være sjovt i hvert fald. Så vi ses den 15. oktober. Hej hej.